så skal vi til en sportspris, Dennis. Ja, det skal vi nemlig. Cykelrytteren og VM-sølvvinderen Mati Breschel fik i dag endnu en pris og en fornem hæder. Det er hjemmesiden feltet.dk og TV2 Sporten, der har i gang sat en afstemning blandt eliten i dansk cykelsport, og her vandt Mati Breschel titlen som årets danske cykelrytter. Titlen som årets cykelrytter kræver en pris. Det ligner sgu meget godt. Det satiriske portræt er Mati Breschel ganske tilfreds med. Jeg har i hvert fald sørget for at fortælle noget med det, helt sikkert. Mati Breschel har sat tænderne i flere flotte præstationer i år. Han vandt semiklassikeren tværs gennem Flandern og fik VM-sølv i Australien. Det er altid dejligt at få en pris, men det vigtigste er, at man vinder nogle cykelløb. Prisen luner en tid, hvor Mati Breschel skal komme sig efter en knæoperation. Cykeltræning må vente til efter nytår, men årets cykelrytter 2010 er optimist for 2011. Ja, for fanden. Jeg er rimelig optimistisk. Det er. Lige nu så har jeg ingen stress. Jeg skal nok... Som jeg har det nu, så skal jeg nok være.